Gigtsygdomme er forfærdeligt interessante. Gigt, det betyder ondt i bevægeapparatet. Rheumatologi, det betyder bevægeapparatets medicinske sygdomme. Og det er noget af det, jeg interesserer mig meget for. Primært, fordi det er en meget hyppig sygdom. Vi får dem næsten alle sammen, hvis vi bliver gamle nok. Her snakker vi osteoartrose, her snakker vi kroniske rygsygdomme. Så har vi helt en anden gruppe, dem hvor der er betændelse, der spiller en rolle. De er næsten endnu mere interessante. Det er relativt sjældne sygdomme, men nu til dags er der kommet så meget og så effektiv medicin, at vi er i stand til at behandle de sygdomme endda meget godt. Det vil sige, når unge piger i dag kommer og har en debuterende leddegigt, og det eneste, de tænker i deres hoveder, det er, at jeg ender ligesom mormor, jeg får en kørestol, jeg sidder med krumme hænder, og jeg ikke klarer mig selv. Det er helt forkert. Nu til dags, der er vi i stand til, ved at sprøjte medicin ind i ledene på dem, ved at give dem noget betændelsesdæmpende medicin, og ved at give dem såkaldte biologiske stoffer, og bremse den sygdomsproces, bremse den der voldsomme inflammation, som gør, at de ikke får ødelagt deres led, som gør, at de er i stand til at passe deres arbejde, som gør, at de i mange tilfælde er i stand til at dyrke sport. Vi er for tiden nødt til at oprette nogle ambulatorier, hvor vi i stedet for at se patienten til kontroller, så ringer vi ud på patienten for at høre, hvordan det går. Netop fordi, at de er i stand til at passe deres arbejde og til at leve et normalt liv. Og det der med at gøre syge mennesker raske, det er eddermame det, der er fedt ved at være læge.